Ja. Ja. Her kan I så se, at det er vinterbanen. Har du fået styr på med de der tog der? Ja, de holdt faktisk lige derhenne. Hvorhen? Jeg behøver ikke at gå så langt efter, men de holdt lige der ved indkørslen. Her er ikke indkørsel. De holdt lige her. Ja. Jeg satte dem af lige der. Nu er de på igen. Ja. Så det er det der tog der. Ja. Ja. Her må man i hvert fald gerne gå op, ved jeg. Ja, bare lidt piller ved det. Så må man kigge ind i. Yes, det skal vi nok love, at vi lader være med at pille. De her vogne, hvad er de til? Dem der holder der. Ja. Det tror jeg nok, det er nogen, som egentlig skulle have været med i nogle tog, men så er de faldet af, og så holder de bare til 5. Okay. Så. Der er godt nok mange tog. Ja, det er der. Jeg er nemlig også sådan selv modeltog, men nu kommer det der tog derinde fra. Jeg har højt nogle gamle overtider, ja. Men det viser sig at være en dårlig idé. Fordi, Hvorfor? Det ser veldig godt ud. Det er fordi, det først har overfyldt de der skorstene med øjeolie. Nå. Så det var ned på siden. Så skulle man... Det er sådan noget, man bedre kan gøre hjemme på sit eget område. Så har man mere styr på tiden. Det er godt nok noget af en... Så hvis de kommer herud i svingene, ikke? Var det virkelig en privat, der havde... Det var sådan en klub. En klub, okay? Som, Nej, ikke pæt. Skulle den her ikke have flere vogne på? Okay. De her spor, der kører her ovenpå og nedefra, mødes de så her og kører? De er oppe, ja. Det er dem, der kører ned her. Ja. De er 56 og 57. De kører op og ned her. Hvad så med den der? Og så ender de hernede i den her. Dem der, vender de dernede, eller? Den her, den vender bare rundt. Den kører sådan uden på det andet, og så kommer den derover. Og den derovre, den? Derovre, der har de sådan en hel masse korte spor, der passer til de korte tog. Ja. Kan de godt finde på at gå i stå der? Hvornår skal den her inde, der hedder den, der holder på sporet 2, 3, 3, køre afsted? Ja. De skiftes til det. Ved du, hvad stafetløb det er for noget? Ikke helt. Nej, det er sådan noget med, at der er 4 løbere, der løber hver sin strækning. Og så har de en pind i hånden. Nå, ja. Den kalder en stafet, og den rækker man over til den næste, når man er nået igennem. Nå, ja, okay. Det er det, de gør her. Så togene, når de kører ind, så kører det næste. Stopper, så kører det næste. Jeg kan godt se, der er 21 spor derovre, ja. Så der går et stykke tid før den der den kommer til at køre. Og det er den der nu, så der er ikke lang tid igen. Og det samme ovenpå, eller hvad? Den kommer den der ind, der står Connex på her. Og hvad så med det der spor der? Så starter den næste. De holder bare og venter. Nu kommer Connex ind der. Connex? Ja. Er det den der, den blå der? Den blå, ja. Og så lige om et øjeblik, så starter den på siden af. Ja, og kører. Ja, men der skal lige være ledige spor først. Der er ikke to spor fremad. Nej. Det er meget spændende. Jeg er jo godt at lære lidt om tog. Den holder computeren. Det må der have været noget af en opgave lige på alt det der. Ja, det.
hvad siger der er også en opgave i at holde det lige. Hvad er det der på computeren? Det er computer. Hvad? Den fortæller, hvad den laver sådan med hensyn til togkørsel. Alle de her tal herude, det er dem, jeg kigger mest på. Der kan jeg få at vide, hvad for nogle tog, der kører. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, Og hvad for nogen, der holder i? 15 tog ruller lige nu på skinnerne. Ja. Og så er der en af dem. Den har mistet forbindelsen, fordi hjulet er snavset. Ja, okay. Så den kører ikke lige nu. Hvor er den Og henne? jeg ved godt, hvad det er for en. Det er ikke en, der er i vejen for nogle andre tog. Er det ikke? Så den bliver først renset ved at spise den madkar. Ja. Det er da meget spændende. Så kørte der lige et tysk tog. Hvor er ICE-toget henne? Hvad er det for en af dem? Der er en diesel i IC9. Ja. Den kører muligvis som en af de korte. Den er lige kun 4 år. Og den er ikke pæne lige nu. Er den ikke ude at køre? Den er ikke køre her. Hvad er ICE? Det er et tysk tog. Tysk højhastighedstog. Og kan køre stærkere end de andre tog, hvis jeg er ret i det. Er det et tog, der kommer ned under, kan jeg høre? Det kørte faktisk. Hvad var Nå, passer du mit job? Smutter du af der? Det var godt. Tak for det. Så nu kommer det rigtigt, ja. Nå, nej, det var formanden. Ham skal være respekt for. Ja, ikke? Og så har du jo nok fået at vide, hvad formålet med sådan en her. Nej, jeg går lige ankommer lige. Ja. Der er faktisk de 3 hovedformål med at have den her. Så nu er det jo det første, at det er og så har de også, når de kører så meget, som de gør på sådan en opstilling, eller op på sådan en, så de gør der ingen ledere. Og så lige opgør lidt, når det er vedligeholdelse. det her tog her? Ja. Det danske? Ja, det er det danske godsmotiv. Er det ikke det, der kører godt nok i Danmark? Godt nok? Jo. Jeg tænkte, hvorfor kører den egentlig på tysk Ja, bane? men det er fordi, hvis du har været nede i... Det kører faktisk fra f.eks. godstog fra Aarhus til Hamburg. Ja, ja, det er jo rigtigt nok. Så fik den jo signal, som I godt kan se Ja, her. så er du ret. Det er kun tog, der enten har kørt i Tyskland, eller kører i Tyskland, der har på de store anlæg. Ja. Så kom den der tilbage. Ja. Den har vi faktisk lige set køre. ikke? Jo, det har vi. Anden ordning. Tror jeg. Og der har vi også et tog, som vi har set køre. Det der med det blå der. Eller vi har set, da det kom ind til stationen. Men det var det der nu. Og ja, okay, det har vi også set, ja. Der kom ICE-toget. Det er det der kører også i Danmark. Men nu kørte den ud af igen. Ja. Godt være, at vi lige kommer ud til der lige om lidt igen. Så går vi lige ind og undersøger, hvad der sker derinde over på den anden side. Det er Danmark. Der kører IC3-tog. Har I set et ICE-tog herude? Har I set et ICE-tog herude? Nej. Okay. Jo, det holder lige her. Det er det tyske ICE.
jeg godt komme forbi dig. Ja, det er hvis vi kommer forbi noget her, så det er bare den der gravko. Ja. Her kan I så se stationen indenfra. Det er så det ICE-tog, I kan se. Ellers så holder der ikke så særlig mange tog derinde lige nu. Så kommer det ind. Det er rigtig flot. Så gør vi sådan der. Sådan. Så kan I se. Nu kører det derover. Så kommer der et nyt tog. Så er der et damptog. Er det lige kommet, det der damptog? Ish. Wow. Dansk lastbilfirma i Danmark. Bumper. Er ICE-toget kørt forbi? Det ved jeg faktisk ikke lige. Ja, der kommer det. Det er den, vi har hjemme i Danmark.